Hej, mit navn er Anders. Jeg har startet Avo Movies. Og det har jeg gjort af den simple årsag, at jeg virkelig nyder at redigere og producere videoer. Og så vil jeg rigtig gerne være det for dig, der ikke lige selv har udstyret til det og programmer til at producere din egen video eller skabe din egen familiebinder. Det kan være alt fra reklamevideoer, dokumentarer til almindelige små videoer. Lige hvad I ønsker. Hvad er Avo Movies? Avo Movies er i bund og grund din platform til at få skabt den film, du lige ønsker og står og mangler. Avo Movies er også et professionelt, men freelance projekt. Og det betyder, at det ikke er et fuldtidsjob endnu, men vi stadig bruger lige så mange timer på det. Bliver alle videoer lagt op på dine medier? Nej. Alle videoer bliver ikke lagt op på mine medier. Det er med jeres godkendelse. Og ellers så bliver de sendt eller leveret til jer med et USB-stik. Og det er ligesom måden, vi har valgt at vi synes er mest effektiv i forhold til brug og levering og alle de her sikkerheder, der er omkring videoer. For det kan jo godt være personlige videoer. Og det kan jo godt være videoer, der ikke skal ud på de sociale medier. Så alle videoer bliver bestemt ikke lagt op på vores medier. Kun det, vi får lov til. Hvad filmer I helt præcis til? Puh, jeg skal se, om jeg kan huske det. Egentlig er vi meget bredt i forhold til, hvad vi filmer og hvad vi producerer. Der er ikke rigtig noget, vi ikke kan. Som I kan se på min YouTube-kanal, Avo Movies, så filmer vi både til e-sport. Det vil sige, sidder du med nogle e-sports-klip, whatever, så kan vi smide nogle af dem sammen. Vi filmer til konfirmationer. Vi filmer til bryllupper. Vi filmer reklamefilm, dokumentarfilm. Generelt, nu vil jeg kalde det minifilm, men familiefilm. Hvis I står og har nogle fede videoer, nogle gode billeder, I bare gerne vil have sammensat på en mere moderne måde, så er vi mere end klar til at hjælpe jer med det. Og det tror jeg, hvis det egentlig var det. Det er i hvert fald det mest væsentlige, vi pt. Har lavet allermest af. Cool. Var det? Var det dækker? Nice. Fedt, mand. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kan bruge svarene på noget. Hvis I står og har flere spørgsmål, så er I mere end velkommen til at smide en kommentar nede i kommentarfeltet. Og ellers så er I velkommen til at kontakte Avo Movies på enten vores sociale medier eller vores kontaktinformation, der kommer lige her til sidst. Så håber jeg egentlig bare, at vi ses derude, og I må have en mega fed dag. Hej hej.